Han kræver så meget. Kræver. Og hvad får jeg igen? Ingenting. Han lægger aldrig mærke til mig mere. Han påskynder mig ikke. Han rører aldrig ved mig mere. Jeg forstår det ikke. Vi var så forelskede en gang. Det er som om han ikke opfatter os som ligeværdige. Hvad er der gået galt? Jeg prøver at vise ham omsorg og kærlighed. Men det er som om han ikke vil tage imod. Han sover mig. Det er så ydmygende at tage natlangeriet på, og så ignorerer han mig bare. Han får mig til at føle mig ulækker. Hvad er det med ham? Hvorfor gider han mig ikke mere? Han var så sød og kærlig engang. Nu er det som om han bare er helt opslugt af sit arbejde. Han arbejder altid. Forstår han det ikke, at det jeg virkelig vil, er bare at mærke, at han stadig elsker mig og værdsætter mig. Det har jeg ikke mærket fra ham i så lang tid. Hej, det er mig. Jeg blev nødt til at arbejde længe i dag. Morgen er syg, så jeg har fået hele hans sag fra i fredags. Kan ikke nå at handle ind, og vi mangler mælk. Kan du ikke lige være en svæske og købe det med hjem? Nå, men jeg løber igen. Møs! Hvad fanden bilder han sig ind? Bare hunds med mig på den måde. Han gør sgu da aldrig noget for mig. Det er kraftedeme altid mig, der skal gøre det hele. Han kan sgu da bare lære at sige fra på det skide job. Store idiot. Han kan godt være hjælpsom på jobbet, ja. Men i vores forhold er han bare så skide egoistisk. Hvorfor finder jeg mig i det? Skulle jeg egentlig ikke bare skride fra det hele? Hej, det er Henrik. Jeg ringer lige for at høre, om du har det godt. Du har opført dig lidt underligt på det sidste. Nå, men jeg har i hvert fald lige et par opgør til dig. Kan du ikke lige lægge papirerne for Saxon Brookhaver ned på arkivet? Alex glemte at gøre det, inden han gik hjem. Og kan du ikke lige lave en kop kaffe til mig? Og du må sgu se at komme på toppen igen. Det kan ikke blive ved med at gå på den her måde. Hvad fanden er det med mænd, altså? Der er jo ingen respekt, helt ærligt. Jeg gider ikke finde mig i, at de taler ned til mig på den måde. Jeg skal fandme give ham kaffe. Nu kan jeg snart ikke mere. Hvad skal jeg gøre nu? Jeg gider ikke mere. Jeg vil bare gerne væk. Shazoo! Shitupu. Shitupu pup. Saf. Zuf savama. Hey, det er mig. Jeg har hos en kunde i dag, så jeg kommer ikke forbi posthuset. Jeg har lagt et brev i din taske, som skal sendes i dag. Kan du ikke lige smutte forbi med det for mig? Men hvornår kommer du egentlig hjem? Jeg synes næsten ikke, jeg ser dig mere. Det vil ikke skade dig at bruge lidt mere tid på mig. Hallo, er du der, skattemus? Hallo? Tog i spor 2 til lufthavnen. Hallo? Hallo, er du der? Hallo?